Hej, velkommen. Jeg vil gerne give jer en kort introduktion til Computer People CMS. Jeg er nu logget ind og skal redigere i min hjemmeside, og jeg vil vise jer, hvordan jeg redigerer tekst, sætter billeder ind og sætter et slideshow-modul ind. Bemærk herover til venstre, der ser jeg sådan et træ med de sider, der er på min hjemmeside, og jeg kan klikke rundt og se, hvordan de forskellige sider ser ud. Herinde i midten, der har jeg defineret, hvordan layout skal se ud, hvor du kan sætte tekst og indhold ind, og det kan man se ved hjælp af de her små ikoner. Når jeg trykker på sådan en ikon, så kommer der en tekstboks, jeg kan dobbeltklikke på og skrive en tekst her. Det gør jeg så. Og jeg har på forhånd defineret, hvordan teksten skal formateres, så jeg vælger en heading 5, og det ser så sådan her ud. Nede på selve indholdsdelen af hjemmesiden, der vil jeg også gerne have noget tekst, så jeg trykker her, trykker dobbeltklik på den her tekstboks og skriver en tekst. Og den øverste overskrift formaterer jeg så som en heading 1, og det ser så sådan her ud. Nu vil jeg gerne have sat et billede ind i den her tekst. Så jeg går herned over til venstre og klikker på mit billedkartotek. Jeg kan se alle de billeder, jeg har uploadet til brug på min hjemmeside, de ligger herover som små ikoner. Det foregår meget nemt, når man skal sætte billeder ind på sin hjemmeside. Man trækker bare billederne ind, simpelthen ved drag and drop, og så får man så vist, hvor man kan sætte sine billeder i forhold til teksten. Jeg vælger at sætte det der, så jeg giver bare slip. Og nu synes jeg måske, at billedet er lidt for småt, så jeg gør det lidt større igen ved drag and drop. Sådan der. Og måske fortryder jeg, fordi jeg vil gerne have, at billedet skal sidde lidt højere op måske. Så jeg trækker det derop. Måske synes jeg også, at teksten er lidt for tæt på billedet, så jeg højreklikker på billedet, trykker på billedegenskaber. Og så kan jeg komme ind og redigere her og sige, at der skal være 20 pixels afstand her mellem tekst og billede på venstre side. Så jeg giver den 20 pixels i padding, som man kalder det, og trykker på gem. Så kom der lidt større afstand mellem tekst og billeder. Nu vil jeg gerne se, hvordan det ser ud uden alle de der ikoner, så jeg trykker herop til venstre på preview-knappen, og det ser sådan set fint ud. Jeg trykker den væk igen, så jeg kan fortsætte med at redigere. Jeg synes herover på højre side, der mangler noget, så jeg vil gerne sætte et modul ind. Så jeg trykker på den her værktøjsknap og vælger modulet slideshow. Der var det, og trykker gem. Der er ikke nogen billeder i det her slideshow endnu, så jeg højreklikker og trykker på modulegenskaber, og så vælger jeg 3 billeder fra mit billedgalleri, som kommer frem her. Mit billedkartotek her. Jeg vælger 1, og 1 til, og 1 til. Sådan der. Jeg kan se heroppe til højre, når jeg er inde og redigerer i min slideshow, sådan en lille preview af, hvordan det ser ud. Og jeg vil gerne have en anden effekt, som jeg kalder fade. Og jeg vil gerne have, at billederne skal stå der i 4 sekunder, før de skifter. Og så kan jeg godt lide, at der står en tekst på hver billede, som ligesom bliver animeret, når billederne skifter. Det synes jeg ser godt ud. Så jeg vælger, at der skal vises et caption. Den skal vises i bunden. Caption skal animeres, ligesom at den fader ind på den måde. Og så trykker jeg på hver enkelt billede og skriver en lille caption. Jeg skriver dame med mørkt hår. Gem. Og det midterste skal også have en. Dame med lyst hår. Og trykker gem. Og det til højre skal også have en. Dame med grønt hår. Og gem. Sådan. Nu har jeg oprettet min slideshow, sat de 3 billeder ind, og jeg trykker på gem. Og jeg kan nu se resultatet herovre til højre. Bemærk, hvordan billederne de står og skifter med en fade-funktion. Og bemærk, hvordan teksten bliver animeret ind. Så hver gang billedet skifter, så kommer teksten op på den her måde. Det var en kort introduktion til Computer People CMS. Tak for i dag.